Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg sidder i bilen sammen med Niklas. Det vi skal i dag er egentlig, at vi skal på genbrugsjagt. Jeg har fundet 5 genbrugssteder i Odense. Jeg har været ved nogle af dem, men ikke ved alle af dem. Altså ikke sådan en for nylig, men sådan generelt. Men i dag tænker jeg, det kunne være meget sjovt lige at tage jer med på noget genbrugsshopping. Det har jeg gjort en anden gang, og det var jeg ret glad for. Så jeg synes, det var på tid igen, og Niklas vil også med, fordi det er jo fedt, hvis man kan finde noget sjovt i genbrug. Så det er det, der er målet i dag. Se, om vi kan finde noget sjovt, og så lave et lille haul til sidst. Så jeg har pakket 5 tote bags her. Lad os komme afsted. Jeg tror, at det første sted, vi skal hen, det hedder Igen, og ligger lidt uden for Odense. Jeg tror lidt mod Nørrebroby-agtigt. Er der noget, der hedder det? Nej, Næsby. Næsby, tror jeg. Nørrebroby, det er langt væk. Ja, så er det nok mere Næsby. Det er nok mere Næsby. Nu holder vi ude ved den første genbrug, og jeg fik ikke lige helt sagt det, men jeg er jo ikke den største genbrugshaj. Jeg har ikke lavet vildt mange gode genbrugskøb i min tid, men jeg vil gerne blive bedre til det. Jeg vil gerne prøve at få det til at være noget at kigge efter, for jeg synes, folk kan finde de vildeste ting. Jeg har også snakket med min lillebror, der har fundet nogle mega gode ting her for nylig, så jeg blev mega inspireret. Og nu er vi her ved den første. Vi er i Næsby, tror jeg. Så det er lidt uden for Odense, det er nok mere henvist til dem, der har en bil. Men hvad de har, det ved jeg ikke. Det må vi ind og finde ud af nu. Okay. Ja, jeg håber bare, at de har noget til her også. Jeg kan ikke garantere noget. Vi skal lige have mundbind på. Jeg har det allerede. Det er godt. Cute. Så er vi klar. Se, der står kvalitetsgenbrug igen. Kræftens bekæmpelse. Yes. De her. De er nuttet. Jeg har fundet lidt tøj, jeg vil prøve. Jeg håber ikke, hvad jeg siger. Ikke det store, men nu prøver jeg det lige hurtigt på. Det er en meget sjov sådan en french coat. Også i forhold til, den kun koster en høj klasser. En lille cardigan her. Jeg ved ikke lige, den har. Den ser blå ud, men den er lilla. Jeg tror, den er lidt for stor, men den er meget sødt sådan en mønster. Den har den egentlig fra herreafdelingen. Jeg tænkte, det ville være en meget sød kjole, hvis den lige var lidt længere, eller man ikke har noget imod til korten kjole. Så har vi været det første sted. Jeg venter til sidst med at vise jer, hvis jeg køber noget af de forskellige steder. Men jeg synes, der var lidt skuffende udvalg af tøj. Så meget tøj var der heller ikke. Du gik rundt og kiggede lidt, mens jeg prøvede nogle ting, at der er gode møbler. Ja, det synes jeg var meget fint. Altså, hvis jeg stod og skulle flytte hjemmefra, og jeg ikke havde særlig mange penge, så vidste jeg godt, hvad for nogle stole jeg skulle hente og sofa. Men jeg også kiggede også, der var også nogle fine sådan, lysestager og meget sådan, service og sådan noget. Så hvis det er det, man leder efter, så er det her nok et rigtig godt sted. Men i dag leder vi efter tøj. Nu tror jeg, vi er ved andet sted, eller ikke helt, for der var noget vejarbejde, så jeg vil ikke lige smyge min bil forbi der. Vi lige holdt lidt væk. Jeg tror, det her det hedder IM Genbrug. Ligger omkring Tarup, tror jeg. Så også mest venligt, hvis man har bil. Jeg har lidt en idé om, at der også er en del møbler her. Men nu må vi se, hvad vi finder. Om der overhovedet er noget tøj. Jeg har som sagt ikke været her før. Jeg tror bare, vi skal ind og se, om vi kan finde det i det hele taget. Yeah, boy. Yeah. Vi fandt det. Og I kan høre det der vejarbejdslarm. Der står IM Genbrug og alt muligt andet. Men IM Genbrug, det skulle være IM. Så jeg er næste prøverum. Har lidt mørkt, men jeg har fundet meget. Det her må jeg vel godt tage et prøverum, ikke? Hvis de ikke havde været mange for numre for store, så havde de været ret få. Det var nogle vilde skulderpuder af den her. Det her, det er vel ting som en kjole. Desværre ikke nogen gevinst herinde, men der var større udvalg af tøj end sidste sted. Der var ret mange spil og brætspil og sådan noget, synes jeg. Der var mange forskellige ting. Ret godt bredt udvalg, synes jeg. Der var alt muligt. Men nu er det tøj, vi fokuserer på i dag. Så vi skal videre nu. Så er vi ved næste sted. Det er må næsten være det mest centrale i Odense, tror jeg. Ikke at det her er centralt. Vi er lidt uden for Odense stadig. Det var svært at finde parkeringsplads, så ved man, det er lidt mere centralt. Jeg tror, de også har en del møbler herinde. Jeg tror, jeg har været her før, hvor jeg ikke fandt noget, men du ser bare kvæstet ud. Men man kan jo være heldig, så derfor vil jeg gerne give den en chance til. Det prøver vi. Jeg tror, det er Røde Kors den her gang. Fjordsgade noget. Åh, har du fundet Ralf her i herreafdelingen? Ja. Det skal du have. Ej, de her dine øjer. Har du set dem? Nej. Jeg har fundet en del den her gang. Ret mange bukser og underdele. Jeg skal bare i gang med at prøve. Kryds fingre på, at jeg finder noget den her gang. Trøjen er lidt for lille i armerne, men bukserne her, altså, de er lidt for store, men passer i længden og sådan noget. Dejligt bløde. Jo, der er ikke rigtig noget af det, der sidder ordentligt, men dem her, dem tager jeg med. Det er ikke fordi, jeg får shoppet amok, men jeg vil sige, den vi lige har været i nu, rigtig godt udvalg. Du siger, der var gode DVD'er og spil. Ja, der var rigtig mange gode. Det er sådan, ting. Når jeg kigger tøj, så kigger du alt det andet. Jeg synes, der var rigtig pænt udvalg af tøj. Der var rigtig mange spændende ting og rigtig mange fine ting. Nogle gange er det jo svært med genbrug, fordi at det ikke altid ting lige er der i en størrelse, så bare fordi man godt kan lide det, betyder det jo ikke, at man kan
få det. Så er vi ved næste stop, og det er Frelsens her. Her var jeg også i min sidste video, og det er en kæmpe, kæmpe genbrugsbutik. Der er så meget tøj. Jeg tror næsten ikke, der er andet end tøj. Den er kæmpe, og jeg synes, den er ret god, selvom jeg kan ikke huske, om jeg nogensinde har fundet så meget i den. Men derfor synes jeg stadig, den er god nu, og vi ser, om jeg husker rigtigt. Så jeg er spændt, og der er også meget herretøj. Så også mig. Lad os komme ind. Ja, den er kæmpe. Wow, er du okay? Jeg har rulleklubber. Så er der lidt at prøve. Igen, den er meget sådan her, tror jeg. Recap af stedet her. Der var så meget tøj, næsten så meget tøj, at man godt kunne blive lidt forvirret, følte jeg. I hvert fald for mit vedkommende, at der var ret meget, så jeg sådan, kunne ikke helt overskue at kigge for meget igen. Men jeg fandt alligevel to ting. Der var også meget herretøj. Du fandt noget for en gang skyld. Der var faktisk utrolig meget, og jeg havde jo tænkt, at jeg skulle kigge efter en bestemt DVD, men det har jeg glemt alt om, for der var så meget tøj. Ja. Men du fandt Grace på DVD. Ja, det gør. Så det synes jeg er vildt nok. Det var ret godt, altså der skal man have god tid, og der er ret mange ting. Ret fin butik, synes jeg. Men nu skal jeg til det sidste sted, Niklas sætter mig af. Hold op. Jeg kan høre Niklas høre musik, men han har lige smidt mig af ved det sidste sted nu. Jeg bliver lidt blind her i solen, så jeg tror lige, jeg prøver at gå i noget skygge og snakke videre til jer. Den sidste butik, jeg skal i her, det er butik Karma, som ikke er en, altså det er en genbrug, men det er folk, der sælger deres eget tøj, hvor de andre har været sådan nogle røde kors og sådan noget. Jeg har været noget et par gange, og det er mega fedt, og det er Louise Malene, som vi sikkert alle sammen kender fra YouTubers, som også er med til at have den her butik. Jeg glæder mig til at se, om jeg kan finde noget her, fordi det er en lidt anderledes genbrug, men det er også fedt. Jeg har virkelig fundet meget. Jeg har en helt kur fuld vaskepulver. Der var desværre ikke lige noget for mig den her gang, men jeg kan helt klart anbefale at tage herned alligevel, fordi her er så mange fine ting generelt. Så er jeg kommet hjem fra vores lille genbrugstur, og Niklas er sådan set også kommet hjem. Og jeg tænkte lige, at jeg vil prøve tingene på for jer, så jeg også kan se, hvilke jeg ligesom har valgt at købe. Det er ikke det største haul i verden, men jeg synes, det er nogle fine ting, jeg har fundet, så nu skal jeg lige prøve dem på for jer. Den første ting, det er de her bukser. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se af det. Hvis jeg nu lige prøver at tage jer lidt nedad, så kan det være, at I bedre kan se dem. De her bukser her. De er en lille bit smule for store, som man nok også kan se, altså, men der skal bare et bælte i. Men jeg synes, de sidder rigtig pænt ned omkring mine fødder, og ikke for lange, og så er der sådan en god stræk i, så de er rigtig dejligt bløde at have på. Og passer pænt til sådan en bluse som den her. De er lidt hvide, men råhvide og også lidt beige-agtige bukser, og det er fra Røde Kors og kostede 40 kroner. Aner ikke, hvilket mærke de er, men jeg synes, de er super fine. Det synes jeg er et godt køb. Næste køb, det er de her bukser. Jeg ved ikke, om I kan se, de er sådan lidt ternet, som er købt i Frelsens her, men som er fra Monkey. Og jeg synes også, de er meget fine. De er sådan lidt kort i det, og det er sjældent, at bukser er kort til mig, men det synes jeg, det gør ikke rigtig noget, for det havde jeg ikke rigtigt. Og der er masser af god stræk i, de sidder rigtig dejligt om livet, og jeg synes faktisk, de er ret søde, selvom de er sådan lidt baggy store i det. Jeg synes, de er fine. Og de kostede 62 kroner. Min jakke her, som er det fra det første sted, vi var, som var den der hed Igen Kraftens Bekæmpelse. Det er en trenchcoat i sådan et ret blødt materiale, og den er ikke sådan helt tynd. Jeg føler, den har sådan en god tykkelse, så man ikke fryser. Har sådan en fin bindebælte, man jo også bare kan binde sådan her med, og lidt knapper. Og ja, sådan en sød lakselyserød farvet, sådan en pastel, som jeg synes kunne være cute også til en masse kjoler og sådan noget. Bare generelt en rigtig fin jakke, og den kostede altså kun 55 kroner. Den sidste ting, jeg fandt, det er den her ternede kjole, som jeg egentlig også tror kan være en off-shoulder kjole. Jeg synes bare, den er sød, sådan ikke off-shoulder. Det er fra et mærke, jeg ikke kender. Jeg tror, det hedder FB Sisters eller sådan noget. Og så kostede den 42 kroner og var for Frelsens her. Jeg synes, den er super sød. Super fin. Meget sådan let og luftig kjole, så man også kan have nogle pæne strømpebukser indenunder og alt muligt. Så ja, det var min genbrugskøb for den her omgang, og jeg synes, det var mega sjovt at være ude og kigge. Det tog et par timer, men var også rigtig hyggeligt. Men jeg håber, I synes, det var hyggeligt at se med, og hvis I vil se mere eller det her, må I meget gerne give videoen et kæmpe like. Endelig også husk at subscribe, fordi så går I ikke glip af mine videoer i fremtiden. Ellers vil jeg bare sige tusind tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses i min næste video også. Hej hej!